og velkommen til min nye podcast, ADHD-snak. Mit navn er Bianca, og jeg har længe ønsket at starte en podcast, og jeg tænkte, at nu skulle det være nu. Jeg kunne rigtig godt tænke mig at skabe et rum, hvor at, vi ærligt og helt i dybden kan snakke om ADHD fra indersiden af. Jeg har selv ADHD og har døjet med mange ting alene, og det kunne jeg godt tænke mig sådan at komme ud med og være en ven på sidelinjen til dem, der måske også sidder derude og ikke rigtig forstår sig selv helt, eller ikke lige snakker med folk om, hvad der sker inde i dem. Og på den måde bryde nogle tabuer sammen og have nogle gode samtaler med nogen, der også har ADHD og går og døjer med nogle ting, som kan ligesom komme frem i lyset, og sådan, at vi derved kan få bragt vores tankemøller lidt til nogle samtaler og noget indre ro ved at få snakket om det, og på den måde også have et rum at spejle sig i, og også se vores forskelligheder. Fordi vi er jo hver vores individ med en diagnose eller ej. Og så jeg glæder mig vildt meget til den her rejse. Nu skal man lige sidde og vende sig til at sidde og bare snakke. Men ja, det bliver virkelig fedt, og jeg har lavet en brevkasse, hvor at lytterne kan skrive ind, hvis de har lyst til at dele deres historie, nogle problemer, nogle ting, som de måske sidder med, og så at det ligesom kan blive drøftet, og på den måde kan man ligesom også føle, at man bliver set og hørt ved at... Der er helt sikkert nok også flere derude, der har det på den måde. Det var faktisk bare en lille intro til, hvad den skulle, hvorfor jeg har lavet den, hvad den kommer til at handle om, og så må man bare følge processen også lidt i mig selv, og se, hvad det bliver til. Men jeg glæder mig i hvert fald vildt meget, og så vil jeg bare sige tak til dem, der har lyst til at følge med, og det bliver skidespændende.